forventninger om at møde en masse danske fans. Og så kom til Jylland, hvor mig og David kommer fra. Det var mega fedt at vise lidt kærlighed til den landsdel også. Mine forventninger var ikke sådan altså mega høje på en eller anden måde, fordi at vi aldrig har gjort det før, men jeg er i hvert fald super overvældet over, hvor mange mennesker der var. Der var super mange, der kom ud til det i forhold til, hvad jeg havde forventet i starten. Så rigtig positivt. Det fedeste ved det er helt klart at møde de nye Astralis-spillere. Jeg kigger rigtig meget på BMF, fordi jeg selv har været i GL og selv har fået skyde, og det er han jo. Så jeg har ligesom set meget op til ham og sådan noget. Man havde selvfølgelig forventninger om at skulle møde en masse flinke mennesker. Ud og sige hej til en masse fans, man måske ikke er vant til at sige hej til. Der var også nogle lidt sjove spørgsmål, de kom med til nogle af de der Q&A's. Så man fik også nogle lidt sjove svar, og egentlig også nogle svar, man ikke altid lige havde hørt om sine holdkammerater. Så på sin vis var det rigtig fedt. Vi har simpelthen mærke til, at alle folk, der kom igennem og får autografer, alle havde fedeste smil på. Så det... Altså, det var virkelig sødt at se, hvor mange piger, der var mødt op. Det var flere end jeg forventet. Altså, det var nice at kunne hjælpe med at få piger til at møte andre piger. De har skrevet til mig på Instagram. Jeg må bare komme hjem, så jeg kan faktisk sende det link. Og at der også er kvinder her. Det synes jeg er mega fedt. Og håber, at der kommer flere. Fordi at, jeg føler mig meget alene der, når jeg sidder og spiller i forhold til. Jeg gik jo på HTX. Det var egentlig der, hvor vi var nede og skrev autografer og mødte fansene. Så det var lidt et flashback. Det er jo til den gang, hvor man gik i skole. Og hvor man ligesom jonglerede karrieren og skolen på samme tid, før det egentlig blev stort. Så ja, det var en lidt mærkelig følelse at sidde med, hvor alle sammen lige pludselig kigger på en. Der er blandet tre. Der er blandet tre i Aarhus. Det er der ikke bare. I Aarhus bymætte. Nej, det er der ikke. Mega ydmyg over, at Aarhus har valgt at blande tre. Det er kun mig og dronningen, der har fået lov til at få et tre i Aarhus. Jeg er mega ydmyg og stolt over. Vejle havde klart den største fremmøde, men det er også en større by end Aarhus, selvfølgelig. Og en lidt mere sådan... nyere by end Aarhus. Ej, hvad hedder det? Jeg tror, det fedeste sted på turen for mig, det har næsten været Vejle. Fordi at der fik jeg en gave til min søn fra en lille pige. Og hun havde lavet en pakke og pakket ind, og jeg regnede med, at den selvfølgelig var til mig. Men så sagde hun, den til din søn, og du må først åbne den, når du kommer hjem. Så det gør vi, når jeg kommer hjem. Det var en meget sød tanke. Ja. Det fedeste for mig var, at det var en pige, som har sovet min autograf i hånden efter. Fordi hun var så glad for det. Jeg var med på det billede, jeg blev bare ikke tagget. Er det ikke nice? Jeg vil også tage billede med den, og de tagget kun af roer. Jeg føler godt, man kan mærke, at der er nogen, der altså virkelig støtter os og holder med os, og det synes jeg er nice at mærke. Det kan man ikke mærke, når man sidder hjemme altid, når man sidder og spiller, vel? Så sidder man bare og fokuserer på nogle andre ting. Men når folk kommer op til en og siger, kigger ind i øjnene og siger, at de hæver på os også i modgang, og det går så godt, så det bliver man glad for. Ja, vi er jo kæmpe Astralis-fans selvfølgelig, yeah. og når endelig Astralis så kommer til os, så må vi jo selvfølgelig ud og se det. Det er vores hold, og det har det været i mange år efterhånden. Jeg var faktisk ikke klar over, at der var så mange små benene rundt omkring, hvis jeg var helt ærlig, men det er fedt. Den der tryghed og det der med, at der er nogen, der faktisk går op i ved at træne nogle unge spillere, har faciliteterne til det, lokaler og computer, alt sådan noget. Det er super fedt, og det er super vigtigt for ligesom at starte sin karriere et sted. Et lille samfund kan create something big, ikke? Og så kan det komme til det større samfund efter. Så synes jeg, det er rigtig godt. Så tænker jeg også, altså, det vil gavne også på et tidspunkt, at vi er så bredt ude i Danmark med CS-delen og e-sportsdelen generelt, at vi i fremtiden vil stå rigtig godt sådan e-sportsmæssigt. Det er mega fedt, at vi er så langt. Jamen, jeg er her fordi, at jeg er massiv fan af Device. Jeg spiller ikke selv Counter-Strike som sådan, men jeg ser det. Jeg ser det ikke, men jeg er her fordi, at jeg synes, det er et mega fedt hold, og nu fik jeg chancen for at møde dem. Jeg kommer fra Fyn af, og så tænker jeg, det skal vi da gøre. Jeg ser frem til at begynde at spille med Deppe igen. Vi har to turneringer tilbage i år. Godt nok er de online, men jeg tror, det bliver en fin start for vores, ligesom vores nye lineup. Deppe har set rigtig god ud i træningerne. Selvfølgelig vil folk gerne have, at nu skal vi performe, fordi nu er Deppe tilbage osv. Men alt det skal vi ligesom prøve at lægge lidt bag os, og så bare gøre, ligesom vi gør i træningerne, og gå ind og smadre modstanderen. Så det er der, vores fokus ligger på, og det bliver fedt at komme i gang. Jeg glæder mig super meget. Altså, jeg synes, det er mega fedt. Og så får lov til at spille lidt sammen med gutterne, hvor det gælder. Og faktum er jo, at altså, vi har jo meget at tabe og ikke så meget at vinde, men det synes jeg faktisk også er ret fedt. Det pres synes jeg egentlig, at det virkelig ligger ret naturligt til holdet, og planen er jo egentlig bare at gå ud og vise, hvad vi kan. Nu har vi ikke haft sindssygt meget træningstid, men synes ikke helt, det skal være en undskyldning for ikke at kunne vinde, hvilket er helt sikkert er planen. Det bliver mega fedt at få den første officielle turnering, og men det er bare online.
så giver vi den alt, hvad den har, og kan trække og ud af gashåndtaget. Der er jo en grund til, at man spiller turneringerne, og det er jo Katowice Play-In, som jo egentlig ser okay ud i forhold til vores kalkulationer. Og ja, altså så er faktum jo også bare, at Astralis ikke for stor til nogen turnering. Vi skal bygge det her op på bunden på en eller anden måde, og om man så starter en online turnering, eller hvad fanden det lige er, det tror jeg egentlig, vi er lidt ligeglade med. Det allervigtigste for os er at komme ud, få vundet pointene selvfølgelig, men også at få vundet en masse kampe og ligesom bygge noget selvtillid, noget selvsikkerhed og sådan lidt troen på, at vi kan slå dem, som vi skal slå. Jeg ser 2022 til at starte noget som et år, hvor at der har været meget udskiftning, der har været meget usikkerhed på holdet. Vi har ikke rigtig kunne finde vores identitet på os selv, tror jeg måske, hvis man kan sige det sådan. Og det tror jeg med David, der kommer ind på holdet, og med det, vi har arbejdet med i træningen allerede indtil videre, jamen så ser det lovende ud, ikke? Men jeg tror, det er et helt nyt Astralis hold, vi kommer til at se i 2023, og jeg glæder mig allerede til at vise det her i slutningen af 2022. Men det er et nyt Astralis til 2023, det er det. Set udefra, så har der været nogle problemstillinger i forhold til roller og lignende, som jeg synes, man har løst sådan sindssygt godt, og jeg synes, at allerede i Finland kunne man se både Andreas og Benjamin i deres respektive roller ligesom kunne yde mere for holdet, og det tror jeg også bare altså, tillægger til, at jeg også kommer ind selvfølgelig, som forhåbentlig skal være godt jo. Altså mine forventninger er tårnhøje, men jeg kan godt forstå, at det har været et hårdt år, og man gerne lige vil tage det, som det kommer også, men jeg forventer fandme, at vi kan slå alle. Det tror jeg 100% vi gør. Altså det er overbevist om med vores nye stakke lineup her, at det er der ikke nogen tvivl om, at vi kommer til at spille i Royal Arena næste år med det. Tusind tak til alle, der kom ud og sagde hej og hils på os. Det var super fedt med den opbakning, vi fik på den Danmark-tur her. Det er helt sikkert noget, vi må gøre igen. 100%. Mega fedt. I skal komme igen næste år!